Jeg hedder Mathilde, og jeg er 22 år gammel, og jeg har været i Zimbabwe. Jeg arbejdede på en skole, hvor jeg arbejdede som medhjælper, lærer, kan man også sige. En typisk dag på skolen i Zimbabwe for mig var, at jeg blev overfaldet af en kæmpe gruppe børn, der bare gerne vil have kram. Men ellers så var det bare at få dem ind og sidde til læreren kom. Jeg som hjælpelærer, jeg kunne ikke hjælpe, når de skulle lære deres eget sprog dernede, men så var jeg der bare for at skabe hyggestemning og læse med børnene. Jeg boede i et stort hus. Det var ikke fancy på nogen måde, og der var en enkelt lampe i loftet, og du kunne høre alle på alle tidspunkter af døgnet, men det er også en del af oplevelsen, og man bliver enormt tætte. Vi boede sådan cirka 3 på hvert værelse. Jeg boede sammen med 3 andre danskere. I weekenderne så planlagde vi de lidt større ture, blandt andet ved at tage til Victoria Falls, en tur over grænsen til Zambia for at zipline tilbage. En weekendstur på savannen, hvor vi kørte rundt og var egentlig bare på safari. Så noget af det, jeg har lært allermest fra min tur til Zimbabwe, det er en helt anden tilgang, de har dernede i forhold til, hvad vi har herhjemme, og det sætter virkelig livet i perspektiv.